Christian, det ender 2-2 i dag mellem jer og, og AGF. Var det retvisende for kampen, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Men det bliver selvfølgelig målene, der bliver afgørende. Jeg synes, vi har nogle gode perioder, og som jeg også kommer til at sige til dem lige om lidt, så er der nogle ting, vi ikke kan genkende. Kan ikke genkende de fejl, som vi lige nu laver nede i vores eget felt, og jeg kan ikke genkende, at vi brænder nogle af de chancer fra nogle af de spillere, der har så høj kvalitet. Og det skal ikke ligge dem til last, og det skal ikke ligge, at vi skyder på dem, men det skal ligge, at lige om lidt, så vinder det. Drengene kæmper, og drengene efterlader alt, hvad de har inde på banen. Det gjorde de sidste weekend. Det gør de nu, får et straffe med 30 sekunder igen. De gør ikke op, og det gør de ikke, selvom at der er nogle ting, der rammer os lidt hårdt lige nu. Og kæmpe cadeau til gruppen, kæmpe cadeau til det fællesskab, den gruppe der har bygget op i en periode, hvor de bliver testet på det. Jeg synes, vi spiller faktisk en fin kamp i store dele af kampen. Holder dem fra rigtig, rigtig mange chancer. Vi dækker deres indlæg rigtig, rigtig godt op. Så brænder vi et par chancer, vi skal score på, og vi plejer at score på. Og så får de deres første afslutning, som de scorer på. Men ellers, jeg synes, det var en fin kamp. Vi stod fint, lukker nogle dumme mål ind, nogle fejlklæringer på standarder. Og så scorer vi bare ikke på chancer. Det er noget, vi skal gøre bedre. Ellers synes jeg, hvis vi kan få sparket mænd, så er vi bedre end dem i stor del af kampen. Men du har også selv et par store redninger her, særligt i anden halvleg. Kan du prøve at sætte lidt ord på din egen indsats i dag? Altså, jeg synes, jeg spiller en fin kamp. Prøver noget, jeg arbejder rigtig meget med, det er at være en hænge sammen med holdet i forhold til at ture stå langt ude. Så jeg har de dybe bolde bag bagkæden. Bagkæden ved, hvor de har mig. Så når der kommer nogle skud, så er det jo mit job. Det er det, jeg står for. Jamen, vi arbejder med at blive endnu skarpere i vores udtryk. Altså, klart, vi har fokus på presspillet. Vi har fokus på at sætte tempo ind i kampen. Vi har fokus på, at vi skal se et Brøndby-hold, der kan dominere kampen i princippet, både med og uden bold. Og der synes vi, at der er nogle ting, der går rigtig, rigtig godt. Det synes vi virkelig. Vi synes, at vi står tilbage efter en Silkeborg-kamp med en følelse af, at den skal vi ikke spille mange af uden at vinde. Vi møder et godt Midtjylland-hold, som straffer os i nogle perioder, hvor at når der er to gode hold, der møder hinanden, så kan det gå begge veje. Og så en uafgjort i dag. Så sådan på resultaterne, der lever det lidt en type liv, men på præstationerne og det, vi arbejder med, der synes vi kan se fremgang, og det synes spillerne også. Og det er også derfor, at hvis ikke man kunne det, så vil man ikke kunne efterlade og blive ved med at trykke på den måde, de gør til sidst. Det er fordi, de ved, at vi har gang i noget rigtigt. Og det er et spørgsmål om tid, før det kommer til at knække. Der er gang i noget godt, og det er der også på de andre hold, hvor der bliver arbejdet på tværs med alle tingene. Det skal nok gå vej igen. Hvordan slipper man af med de der? Altså, fordi det er jo rigtigt nok mod Silkeborg, der er det jo også bare sådan nogle... Ja. Åndssvage mål, og det er det jo også lidt i dag. Ja. Hvordan kan man ligesom få elimineret de fejl? Jamen det er jo sådan nogle periodeting. Altså det er ikke sådan, at vi har en mentaltræner, vi lige flyver ind nu og siger, nu skal vi lige arbejde med det her, eller angriberne, der skal have et eller andet specielt. Vi ser den der kvalitet der hver gang, og lige nu der bliver det lidt selvforstærkende, at i en periode, hvor vi går op og laver tre chancer, og så går der 10 sekunder, så scorer de til 1-0. Det er en del af alle holds udvikling, og det er en del af vores lige nu. Det må vi deale med, og det må vi håndtere, som vi gør i dag. I stedet for at kigge ned for meget i græsset, da den står 2-1, så handler det om at tage fat i bolden og score til 2-2. Og så kommer vi ud af det. Det gør vi ikke hverken ved at klynke eller kigge ned overhovedet. Der er så meget kvalitet, og det holder jeg stadigvæk fast i de spillere der. Vi har fået Jonathan Egidius ind i målmandsteamet her i januar. Hvordan er det at arbejde sammen med ham? Mig og Jonathan, vi har det godt med hinanden. Lige siden han er kommet, har han presset mig rigtig, rigtig meget, og vi presser hinanden begge to. Og det har været med til, at vi til træninger og kampe har et rigtig, rigtig højt niveau. Specielt til træninger, hvor vi presser hinanden hele tiden, så vi bliver bedre. Så det har været godt at få med. I har skiftet lidt målmand. Sådan, ja. Så står Sil, og så står Egidius. Hvorfor er det sådan? Jamen, vi har to rigtig gode målmænd. Vi har Siler, der fra helt fra start af har vist et fantastisk niveau. Det er kun blevet højere efter, at der er kommet dygtig målmand i Jonathan ind. Lige nu, der kan vi jonglere lidt imellem dem. Forstået på den måde, at der kommer rigtig, rigtig mange kampe.
Vi ved, der er en plan med dem begge to. Og der er ikke nogen af dem, hvor der går noget af, ved at de en gang imellem får skiftet lidt. Vi så en fantastisk præstation i dag for Siler. Vi så Jonathan i sidste weekend redde straffespark. Så vi er bare privilegeret af, at vi har mange kampe, og vi har to målmænd, hvor vi både kan holde dem i gang på kampe, og vi kan holde dem i gang med træninger med førsteholdet også. Og til de Brøndby-fans, som måske ikke har set så mange U19-kampe, hvad er så ellers dine styrker og spidskompetencer? Jo, men altså mit redningsspil generelt, især min refleks og min 1-mod-1, er jeg rigtig dygtig til. Så har jeg arbejdet rigtig meget med spil med fødderne, som er noget, jeg også udvikler mig rigtig meget på.